Og velkommen til den her første episode af den her Let's Play, men det er sådan set den første. Det fuckede sådan lidt. Så jeg har slet ikke tænkt af det der fuck. Og jeg er bare lidt inde. Ja, men så... Jeg har ikke været Let's Play. Og vi fandt imens... Så fandt en Let's Play mere, men... Det hende bare lort, det var simpelthen bare lort. Og det var rigtig synd, det var sådan her. That's life. Yes. Og Christian siger. Har du et iron sword? Nej. Okay, I'm going to rig the spider. Okay, så går jeg... Spider. Skal vi ikke op og sove? Finish me. Hallo? Prøv at Jeg vente. er bange. Jeg har ikke noget mad. Kom herind, Kusse. Kom ind og sov. Jeg har mad oppe i chesten. Hallo, Kom ind og sov. Du skal se, hvor meget mad jeg har fået til. Nej, hallo. Hvor er Jeg chesten? tager den her. Jeg tager den her enten. Busse, hvor er chesten? Og øverst. Nå, helt ost. Jeg fik en enderpearl. Og holy shit, det her mad skal varmes. Ja. Men der er allerede noget, jeg varmer. Vi skal lave en ovn mere. Der er ikke nok sten. Fuck. Jeg kan ikke lige skaffe en sten. Det er ligesom ikke rigtig noget. Ja. Husk, vi sover. Vi skal sove. Jeg laver lige en varme. Kom, vi sover. Klar til morgen. Sov. What the fuck? Jeg siger, what the fuck? Det er mega fedt. Okay, jeg vil nødt til at skaffe lidt til det. Der står en vi skal have noget rotten fish. Vi skal nå at flække den der. Vi skal nå at ramme den. Yes. Jeg har 15 oppe i chesten. 15 rotten fish. Så skal vi trade med de clearings. Yes. Holy fuck. Der er en guy her, der har lyst til at springe os. En guy her. Ej, fuck. Ikke spring. Ej, what the. Ej, det er faktisk fint nok, fordi så kan jeg. Så er ikke så langt ned til. Ja, pisse godt. Der var det. Ej, og det gik lige til sand for hende. Om for helvede. Fuck, jeg havde det her. Yes. Så. Nu har vi også noget med til mig. Jeg går op og varmer alt det her. Jeg synes lige, at jeg har en masse på mig. Putte jeg det når jeg putter det i ovnen. Ja, det gør jeg. Der er en krebs i vores farm. Kom så en lille krebs i. Det er ikke vand, der skal varmes. That's a moment for us. Nej, lige det der.
Bum. Bum, bum. På et tidspunkt skal vi også til den her ud. Det må vi nødt til. Men jeg tænker lige, vi skal have måske. Er det kun... Har vi ikke noget kul, Gusse? Jo, men jeg tror, det er noget at tjekke. Ja, okay. Fordi jeg har det nemlig nu, fordi det er for stærkt. Okay, vi har kun 8. Virkelig skidt, Gusse. Okay, jeg laver Den kan også rigtig meget. Kan man ikke sige det? Også dirty. Helvede, Gusse. Dirty. Tænker jeg lidt, jeg kan lide. Og Jeg laver en meget. jeg er i gang hernede, Gusse. Smoke weed, det er det. Nope. Fuck, det er stressende at have sådan en her stone pickaxe. Fuck, det er stressende, at jeg har 2 iron pickaxes. Fuck dig. Hvor er du? Jeg er nede i minen, du kan bare tage det. Hvor kom du fra? Bare op. Skal vi ikke have nogen? Fuck ja. Du kan mine videre, jo. Jeg har ikke lygtepinden. Nej. Okay, jo. Jeg fik altså ikke nogen pickaxe. Jeg fik ikke nogen pickaxe. Nej, det var min. Snøret Hold kæft. Det er bare fint sådan en hus her, vi bor i Hey. det har vi noget spids hus. Det er sgu ikke noget. Den er smart, vel? Det er sgu egentlig. Den dræbte flot. Det er så smart. Hører. Det er godt, jeg lige har en oak-sapling. Fyse. Det redder os lige helt. Så vi får 3. 3. 103. Bum. Så. Jeg kan ikke forstå, hvordan den 14-årige så det sammen. Det var ikke særlig meget. Ja. Du sagde lige, at jeg ikke forstod særlig meget. Begynder at lave vores hus herinde. Der er alligevel ikke nogen, der ejer det her pis. Hallo, jeg har fundet kul. Okay, Dana. Du lover, jeg ikke falder ned af, ikke også? Okay, godt. Må jeg lige få den ene pickaxe? Ej, jeg er vant til at droppe med G, for det var så skægt. What the? Hvad siger du? What the? GG, der står en fucking villager hernede. Mega GG. Slog du ham? Nej, jeg skubbede ham ned. Ej, for helvede, Gusse. Rip ham. Fuck, det var det kurmaster her. Au. Jeg mistede helvede. Det står snart til det. Ej, Åh, fuck. der er en krebs i. Og det ser bare bombe, mand. Og der er en 2 creeper. Ja. Væk. Ja, der. Okay, jeg
Jeg tager min bror med til turen. Jeg har på. Nej, jeg sagde, jeg vidste, at jeg skulle tage noget brød med. Jeg er så galt fra nu. Og jeg fik en gulerod. Det er pissegodt. Jamen, jeg tog også noget brød med til turen. Nå. Nu fik du noget mere. Bum. Bum. Det siger bare. Okay, jeg er på den anden vej. Jamen, hvor det klamt, det er sådan noget. Undskyld, hvis jeg ikke lige kan se noget. Så er det fordi, jeg ikke har nogen fakler. Bussi, jeg må have fakler. Jeg fandt en jern. Holy shit. Jeg skal ture. Bro. Nå, så er lige op og gå den anden vej, Bussi. Ribbussen. Og 2 creeper. 3 creeper. Og rib. Ja. Rigtig meget. Sådan. Og rigtig meget rib derinde her også. Hey, bro. Jeg kan godt for os. Ej, holy fuck, hvordan kan jeg dø? Bro, den springer. Okay, det ved dig også. Hvor er alle mine ting? Please, ikke nogen af mine ting exploded. Ej, jeg er så ikke glad. Ej, fuck, det mener du ikke. Så det er den, jeg har allermest brug for. Det kan ikke derovre. Yes. Jeg tror snart, vi er nok armor. Bare lidt armor. Fuck, jeg det har var GG, jeg ved det. Spiders. Jeg har også fundet en. Jeg tror snart, vi har nok til bue eller sådan noget. Jeg har også en pil. Skal vi bare lige finde en channel. Så bare lige finde Infinity. Nej. Jeg kører her igen. Okay. Okay, jo. Hvor er du? How the fuck? Nej, så TP jeg til dig. Var det herovre, vi kom fra? Jeg har lige sat en fedt til dem. Har du? Ja. Nej. Og de er slut. Er du henne? Ja, han. Jeg fik den. Her, Fuck, jeg er GG. Det her, det var... hvad skal du have? Jeg dør hele tiden. Hypers, de er bare så fucking irriterende. Har du også lige alt det iron der, så går jeg op og laver armor. Kom med mine ting. Jeg er mit mad, er mit foder. Det er 13 bil. Jeg havde 13 bil. Sådan der. Jeg skal nok klare. Og køer. Ja, ja. Okay, det er så fedt. Jeg tror, vi har det hele. Fuck, jeg er GG til at dø. Jeg har bare ikke død. Fordi jeg har bare 15, liv. Godt. Du har 15 XP, hedder det. 15 liv. 15 liv? What the fuck? Jeg er bare 0. Du tog sgu også min XP. Jeg fik de 3 XP af det. Men jeg sætter den højere op. Right, nice. Ej, det er fuldt. Jeg kommer snart level på GG. Jeg er level 1. Jeg burde bare få levels til dig. Det gør jeg ikke. Så kan jeg en chance. Hvad? Så kan jeg en chance rejse. Ja, det er også det ting. Og god start. God og dårlig start, kan man godt sige. Jeg gider ikke have det her små. Jeg har også ikke, om jeg skal holde kæft, jeg kan kul. Det er så fucking kedeligt. Kul. Og jeg creeper, det er mit første mareridt, mand. Og du skal slå og så tilbage, og så slå og så tilbage. Jeg håber, det går nok nu. Fuck, jeg dør på det. Fuck, det er spooky der lyde der. Og så er man bare sådan... Nothing liv, mand. Okay, jeg har nok til
tror næsten, jeg nok skal fuld arme til at spække. Ikke skeleton. Fuck, der er bare mange creepers. Oh. Yes. Jeg sprang bare ikke en skid. Au. Hvor er du henne, Busse? Hvordan fanden skal vi komme op? Hvad? Der er du. Okay, hvordan skal vi komme op? Hvorfor slår du? Fuck, jeg glemmer Jeg kan det. huske, at vi kom herfra. Ja, okay. Og så op her, og så... Okay, hvor er du henne, Busse? Jeg her med. Jeg tror godt, jeg ved, hvor det er fra. Nej, hernede er vi det ikke været. Nej, fordi det står en creeper. Så jeg har også sætte fly til, så... Nej. Nej, sgu da dum. Det er let spil. Det er survival. Så skulle da ikke bare kreativt. Dum. Nej, heks. Okay, jeg tænker bare, at jeg regner mig bare opad. Busse. Creeper. Fuck, jeg hader det. Der er creepers all over the place. Det var ikke den vej. Okay, jeg regner mig opad. Ah, mobs all over the place. Busse, jeg regner mig bare opad. Jeg regner mig på noob-moden. Oh my god. Okay. Min blok er på... Døde du? Jeg tager på. Og er det der dirt, eller hvad? Det var sådan ikke. Nej. Fucking bare op det andet fucking pighul med mobs. Ej, nu rush. Mobs. Okay, tilbage. Hvad? Et liv tilbage. TP. Nej. Eller er du, er du beskyttet? Okay, Så. fuck, vi er gode til at dø. Altså, jeg ved godt, du ikke er død, men altså... Du Det er rigtig noget lort. det er også rigtig dårligt. Hallo, Dro. Du skal bare lade være med at gøre det der. Hvad for noget? Fordi jeg er snart over, jeg vil sandstone. Okay. Så ser vi, om jeg kan finde noget mere stof. snart. Der er også sand her. Lol, er det der normalt sand? Nej, det er sandstone. Lækker. Nej, det er bare sandstone. Fuck, hvor fedt. Hvor fanden er det herhenne? Vi burde lave et sted herfra. Altså lige op til minen. Der er meget bedre. Jamen, vi ved jo ikke, hvor vi kommer op. Nej, jeg prøver lige. Oh my god. Så er det der, hvor jeg ender op i et hus. Det var mega fedt. Ah! Lortesand. Ej, holy fuck. Ja, det var sådan, jeg mistede min liv. Rip. Okay, jeg kan mærke, Okay, lad os lige se, hvad det er. kan bruge det snart. Jeg er... fuck. No way, en klam witch. Der står en sniper. Husk, de har en sniper. Holy shit. Deroppe på taget. Holy motherfucker. Det er skide det. Ja, jeg Jeg var var oppe. inde i kirken. Hvad? Kan vi sove? Hvad? Jeg spørger, kan vi sove? Nej, der er monster i nærheden. Where are you guys? Oh my god. Bum. Bum, blum. Okay, godt. Kan vi sove nu? Jeg flækker lige den her sove. Okay, vi kan godt sove nu. Nej, hallo, jeg skal lige have flækket de her sove. Kom, Nick.
Sådan der. Kom nu. Jeg fint, vi kan bruge det. Nej. Jo. Kan du ej. Så der er lidt mere beskytning til. Vi ses i næste episode.